Kære vurderingspanel, tak for muligheden for at præsentere vores ERP-projekt. Mit navn er Anders Nielsen, og jeg er CEO i Content Consulting Group. Siden 2020 har vi i CG arbejdet på at indfri vores vision om at styrke mennesker gennem formålsdrevet digital innovation. Vi har en ambition om at blive en betydelig samarbejdspartner til offentlig innovation og den finansielle sektor, og vi står over for en unik mulighed for at vækste vores virksomhed gennem udvikling af en innovativ Enterprise Automation platform. Vores kunder står i dag over for udfordringen med at nyttiggøre moderne teknologier til at reducere ineffektive manuelle processer og siloiseret datahåndtering, fordi brugen af disse teknologier efterlader drifts- og vedligeholdelsesopgaver og manglende overblik over løsninger. Disse udfordringer har ført til spild af tid og ressourcer, hvilket hæmmer serviceniveauet og innovation. Vores Enterprise Automation platform løser disse problemer ved at samle teknologierne i én platform, der ikke blot strømligner operationer, men også giver ledelsen mulighed for at træffe datadrevne beslutninger. Udviklingen af platformen er teknologisk krævende og involverer integrationen af forskellige teknologier, herunder blandt andet microservices og API'er, samt udviklingen af en sikker infrastruktur. Vores team består af kompetencer inden for projektering og udvikling af platformen, men vi får brug for ekstern viden i udviklingen af de sikkerhedsmæssige dele af løsningen, der imødekommer de høje krav for vores kunder. Investering i den platform vil skabe en konkurrencemæssig fordel for SG og åbne op for nye markedsmuligheder, som vil føre til betydelig vækst. Vores kundesegment, offentlige myndigheder og finanssektoren, de vil drage stor nytte af denne løsning, det ved vi. Mens sekundære markeder som regioner, kommuner og private virksomheder, de vil også kunne drage stor fordel. Platformen vil reducere omkostninger, frigøre ressourcer, der vil forbedre serviceniveauet for borgere og kunder og skabe en konkurrencemæssig fordel for vores kunder. Jeg håber, at I vil overveje at investere i vores projekt. Jeg støtter vil ikke kun hjælpe os med at realisere vores vision, men også transformere vores virksomhed og skabe værdi for vores kunder. Tak for jeres tid og jeres opmærksomhed.